Det er jo rigtig vigtigt, at man som barn kommer i en institution og kan føle sig tryg, kan føle sig hørt og kan føle sig set. Det må være vores ypperste opgave. I Skatteshuset der er vores pædagogiske fokus primært sprog og motorik. Vi har haft nogle sprogforløb i Skatteshuset. Vi har også haft det med motorik, hvor vi har opkvalificeret hele personalegruppen på én gang, så alle har den samme basisviden at arbejde ud fra. Det har vi oplevet virker bedst. Generelt set så er vi en stabil personalegruppe. Vi er nogen, der har været her rigtig længe, og så er der også nogle nye, og det er jo en rigtig god kombination af nogle nye, der kommer med frisk liv, og så er der nogle gamle, som har en masse erfaring. Og det skaber altså en ro på stuerne, og det skaber altså også en ånd af, at der er stabilitet. Jeg synes, det er dejligt at arbejde i Skatteshuset. Jeg synes, der er god stemning, og der er en god ånd og en velvilje, både til at samarbejde kollegaerne imellem, en fleksibilitet til at hjælpe hinanden. Vi vil gøre det så godt som muligt, og vi gør os umage. Vi ligger et rigtig dejligt sted i Vanløse. I stille og rolige omgivelser, tæt på Damhusengen og tæt på Damhussøen, som vi bruger rigtig meget. Og så har vi en ledelse, som bakker op om os personale, som har blik for, hvad personalet har brug for. Og det er jo en absolut fordel ved Skatteshuset også.